Så normalvis talentchef i FC Roskilde, nu har du brugt efterårsferien hernede til FCR Camp, hvor du har spillet med de her små unger her. Hvordan har det været? Det har været en rigtig fed uge, vi har haft. Der har været gang i den. Vi har haft en masse træner, vi har haft en masse af vores U19-spillere, vi har en masse af vores første divisionsspillere med. Så der har bare været drøn på, så det var nogle rigtig, rigtig gode dage. Det var fedt at være så meget på banen. Mathias Kisum, til daglig U19-spiller i FC Roskilde. Du har brugt nogle dage her efterårsferien på at være nede til FCR Camp. Hvordan kan det være? Det er fordi, at vi fire spillere hver dag, så skal vi ned og støtte lidt omkring kulturen her i FC Roskilde. Og den her camp, som har været for nogle af de mindre årgange. Og hvordan har det været? Det har været rigtig hyggeligt og sjovt. Det har også været sjovt at få nogle af de store drenge ned fra A-truppen. Så har det været rigtig sjovt. Og hvad er det, du personligt har lavet? Jeg har været assistenttræner sammen med Per, som til daglig spiller eller træner for U17-truppen. Emil, det er torsdag. Der er 2 timer til, vi selv træner. Du er hernede til FCR-camp sammen med Jesper Blikker. Hvordan kan det være? Jo, men det var fordi, vi har lyst til at være lidt med til det FCR-camp, som der blev stablet på benene. Så er det bare fedt at være med til sådan noget her. Se den glæde, det ungerne render rundt med. Det minder sgu lidt ind om en selv, da man render var lille og bare nød at spille fodbold. Nogle gange kan det godt blive så, ja, så professionelt det hele, og man glemmer lidt den lille dreng indeni, som bare elsker at spille fodbold, og så nogle gange er det bare rigtig dejligt at komme ned forbi til sådan noget her, og så bare ja, få vækket den lille dreng til live igen. Jeg var her også i tirsdag, så der var det noget en mod en, de her træner. De ældste i hvert fald, det var der, jeg var. Men jeg ved, de har lavet noget en mod en og træner nogle forskellige ting. Og så i dag, som vi kan se, så er det lidt kamp til sidst her for ja, lige at lave en al mod al til sidste i træningen her. Men ellers så, ja, der har været lidt forskellige ting, og jeg håber og tror på, at de unge gutter og gutinder, de har lært lidt. Drenge, I har tilbragt efterårsferien hernede i FC Roskilde, hvor I har været på FCR-camp. Hvad har I lært? Vi har lært vendinger en mod en, og vi har fået meget mere boldbesiddelse, og vi er blevet meget hurtigere med fødderne. Og hvad er det, der har været sjovt hernede? Det ved jeg ikke. Er der slet ikke noget, der har været sjovt? Jo, det er der. Har I mødt nogle gode nye kammerater? Ja. Mange. Som for eksempel ham, du sidder ved siden af? Ja. Nej, ikke rigtigt. Han er ikke på mit hold. Og hvad med dig? Hvad har været det sjove hernede i efterårsferien hernede? Det har nok været, altså på samme tid er det hyggebold, men det er også rigtig hårdt, man lærer noget, så det har været rigtig fedt. Ja, det var det. Og nu slutter jeg af med den her turnering i dag. Hvordan er det at skulle spille mod alle de andre også? Det er rigtig fedt. Også fordi man lærer mange nye at kende, og ja, men det er lidt nederen, det allerede slutter. Og hvad synes du om, at det allerede er slut? Det er lidt nederen. At det allerede er slut, fordi jeg vil godt på igen, men fordi det har været rigtig sjovt at være her. Så du godt tænkte dig, at det måske havde været en hel uge mere? Ja. Det havde været dejligt? Mm. Og så er det tilbage, når efterårsferien er slut, og lave det, man plejer at lave. Glæder jeg til at komme tilbage på jeres normale fodboldhold også? Ja, rigtig meget, fordi det er kun mig og 2 venner, der er her på, så vi glæder os til, eller jeg glæder mig til at se mit fodboldhold igen. Ja. Og er der nogle kommende talenter iblandt de unge spillere her? Ja, der er nogen, der ser rigtig lys ud. Der er nogen, der har en god fremtid i hvert fald. Lyser end dit eget talent? Ja, det ved jeg. Det er jo ikke mig, der skal udtale mig om det. Den tror jeg, vi må smide over på Michael. Og hvad betyder det for dig at kunne få stablet sådan et arrangement her på benene? Det er selvfølgelig noget, vi er stolte over. Det viser bare, at der er rigtig mange, der gerne vil arbejde sammen om det her. At vi har, jeg tror, vi har haft 8 forskellige førsteholdsspillere på, og vi har haft lige så mange forskellige U19-spillere på, og så en masse af vores gode ansatte her i FC Roskilde har brugt rigtig mange timer. Så det er bare rigtig fedt. Og jeg ved, det er sidste dag i dag, torsdag, det har kørt siden mandag. Hvad er det, der ellers er blevet brugt tid på udover at hygge? Jamen, vi har trænet en masse god fodbold. Vi har planlagt det sådan meget detaljeret i forhold til de enkelte træningspas, hvor vi har lært nogle forskellige temaer hver dag. Vi har haft en dag kun med vendinger, hvor vi har bygget det op med stigende sværhedsgrad. Kørt det over i spil hver eneste dag. Har haft en dag med en hel masse en mod en, både offensivt og defensivt. Så har vi haft en dag med en masse med forberedelse før boldmodtagelse, en masse montering. Og så her den sidste dag, der vi arbejder med en masse med sparker og forskellige afslutninger. Og så nu er vi i gang med den sidste afgørende turnering, vi lige skulle slutte af med. Ja.
Og er det et arrangement, du tror, kan komme tilbage på her på grunden? Det er helt sikkert, at vi kommer til at se det her igen. Vi håber, der kommer endnu flere dygtige piger og drenge med til det her fremadrettet.